Lars Lunder, i Danmark er der Geostart næste år. Hvad betyder det egentlig for os, at vi kan få sådan en stor cykelløb til Danmark? Det er jo fantastisk, at vi har fået Giroen til at starte i Danmark næste år, fordi det er jo en af de helt store sportsbegivenheder, kan man sige, set i en international optik. Og det betyder rigtig meget, fordi vi i Danmark satser meget på cykelevents. Vi har jo haft en lang række store cykelbegivenheder hen over de seneste 2-3 år, og vi har jo også stadig en, vi går og venter på, nemlig VM Landevejscykling om et halvt års tid til september. Og det giver bare god mening at tiltrække de her cykelbegivenheder, fordi Danmark er jo en cykelnation. Og det vil vi gerne, kan man sige, også fortælle kvad de her store begivenheder. Og det vil vi selvfølgelig også bruge Giro-starten til næste år. Tak skal du have. Tom Lund, i år har vi VM i landevejscykling, og næste år har vi Giro-start også i Danmark. Hvad er det, vi kan i Danmark med cykling? Jamen, vi er jo gode til at arrangere store cykelbegivenheder. Det har vi jo vist igennem flere år nu. Bike City, som har tiltrakt både BMX, Bane World Cup, VM på bane, og nu VM på landevej, er jo en kæde af store cykelbegivenheder. Vi har også vores Post Danmark rundt, som hvert år får stor ros af UCI for at være velorganiseret, og det er et godt tilrettelagt løb. Det er noget, som rytterne kan lide at køre, og der er mange tilskuere, og det er sådan noget, som der giver genlyd, og så er det sådan noget, som gør, at er i hvert fald er medvirkende til, at vi kan få nogle af de helt store begivenheder, som nu siger detaljer i Danmark i 2012. Fantastisk begivenhed. Tak skal du have. Jan Trøjborg, nu har vi Giro-start i Danmark næste år. Hvad betyder det for en by som Horsens? Jamen, det har en enorm betydning for Horsens, og det følger fint i rækken af de store arrangementer med U2, Rolling Stones, Madonna, vi har haft, ikke? Og så får vi noget helt andet, et sportsarrangement, som er større, end man skulle tro overhovedet kunne afvikles i Danmark. Så det er jo bare fantastisk, og vi glæder os helt enormt til de mange 10.000 vis af gæster, vi skal huske. Er der nogle specielle ting, som du glæder dig specielt meget til at vise frem omkring Horsens? Jamen, jeg glæder mig rigtig meget til at vise det fantastiske landskab, vi har i Horsens frem, som jeg selv cykler rigtig meget i på min racecykel. Og så glæder jeg mig selvfølgelig også til at vise vores smukke by, smukt beliggende ved fjorden frem. Og først og fremmest vise frem, at vi er rigtig gode til at lave sådan en stor fest, som det også er. At få alle engageret i den store fest og få det afviklet på en perfekt måde. Det glæder jeg mig rigtig meget til at vise. Tak skal du have. Tak.